sammen. Jeg hedder Emilia. Jeg vil gerne vise jer, hvordan man kan lave lombags. Her er nogle eksempler, jeg har på min arm til, hvordan man kan gøre det. Ja, det er sådan nogle her, vi skal lave. Jeg har valgt nogle forskellige neonfarver. Neongul, neongrøn, neonpink og neonorange og nogle stribede neonfarver. Så man starter med at tage en neongul ind, og så kører man rundt sådan her. Jeg har sådan en plade her, der er bestilt over nettet. Så sætter man den ned på 2 af dem. Sådan der. Presser den lige ned på. Ja, så tager du, jeg tager for en række af, de ligger på. Så tager jeg en til, der ikke skal gøres noget ved, der bare skal være helt lige. Og sætter ud over. Sådan der. Og så tager jeg en til, neonpink, og gør det samme med. Ja. Sådan der. Og så tager man den ned for en bund af, den neongule hernede. Tager jeg fat med den her hæklepind, jeg har. Løfter jeg op, tager op over og giver slip. Og så tager jeg den neongule, løfter op over og giver slip. Og så sætter den sådan der ud. Så skal du have en til. Der er altså en neonorange. Og så sætter man den op over. Så tager man den neongrønne hernede, som I kan se. Så der, og så løfter man op over. Så tager man det siden af den neongrønne. Det er vigtigt, at I starter i højre side. Herover. Det er højre. Og så kører jeg den lidt ned. Så har jeg sådan nogle forskellige her. Rigtig fine nogle. Hvor jeg så tager den her. Og sætter ud over. Og så tager jeg den neonpinke hernede. Og ud over. Og ved siden af, det tager jeg også og løfter op over. Og så kan vi lige rykke med på midten, og så sætte sådan her ud. Det er ret grimt lige nu, men det skal nok blive flot. Ja. Og så, så har jeg jo lige taget en farve, så starter jeg bare forfra. Så har jeg taget en neongul. Den sætter jeg lige på. Og så er det vigtigt, at man tager hernede fra den orange og løfter op over. Altså det skal ikke kun være den orange, det skal bare være helt nede fra bunden af. Skal I altid tage, og så putter I en ny elastik på, og så gør I det sammen. Og sådan gør I hele tiden. Det er vigtigt, når I begynder at gøre det her, at I så strammer. Sådan så at det bliver mere stabilt, så det ikke bliver løs og indviklet. Så tager vi en neongrøn, sætter udenpå, og så tager I også ned fra bunden af. Og løfter op over, så trækker jeg lidt ned. Sådan så det bliver sådan der. Så gør vi det samme igen. Og sådan gør jeg faktisk under hele videoen, sådan så at nu er der begyndt at komme et mønster. Ja. Ja, og nu har jeg lavet det lidt længere, så jeg vil lige vise resten. Så sætter I den på. Hold fast. Rundt. Rundt. Så tager jeg en ny. På. Går ned, op. Ned. Op. Holder min elastik lidt. Ja. Så prøver jeg lige at se. Hold da mit arm. Så perfekt. Så skal I ikke være bange for, når I tager dem her af, at den går fuldstændig i stykker. Husk det. Prøv at se. Sådan der.
Så har jeg sådan en der. Og så tager man de der små dimser ud. Sådan der. Så tager jeg den lille lås til den. Så jeg har sådan nogle her, men der er også andre, der har andre slags. Bare fordi man skal lave dem her, skal man ikke have lige præcis den her. Det er bare dem, jeg har. Dem, jeg har købt. Når jeg køber elastikker over nettet, så hører de bare med. Så. Skal man lige sætte den på her, og så sætter man den der. Sådan der. Og ups, der er låst lige lidt. Så holder den mig lige lidt. Så sætter jeg den ind på der. Her er så det færdige resultat, som man så kan tage glad på armen til min lille samling her. Det er det forreste, jeg har lavet. Så, ha' en god dag og held og lykke med at lave.